Jeg hedder Claus. Jeg er vært for noget, som hedder Demo Dag. Det er et arrangement, der bliver holdt her i København. Vi har gjort det siden 2009. Vi har nogle principper, og et af dem det er, at det, der sker her, det er strengt forbudt. Der er absolut ingen slideshows på Demo Dag. Ikke et eneste. Så det er lidt yin og yang. Vi har korte formater. Det tror vi også på. Vores er 7, det er ikke 5 minutter. Men slides, det er strengt, strengt forbudt. Så ignite Demo Dag, they will never meet. Det, der er galt med slides, her er en demo, vi har haft med på demodag. Det er det, der går ud på, at man kommer og viser nogle ting. Det her er en solcelledrevet wifi-cykel, så man ikke er afhængig af batteri, men kan tage wifi med på stranden. Det, der er galt med fortællinger og idéer, det er, at det er noget bullshit. Det er for nemt at fortælle, det er for nemt at få idéer. Man kan ikke se, om en idé er god eller dårlig. Det er ligesom, idéer, det er bare, alle har dem, ikke? Det her, det er en idé, som er blevet til noget. Det er sådan en konferencealarm, som man installerer den her app, så får man straks at vide i det sekund, man kan købe billetter til den her utrolig vigtige konference, der var i 2012. Også en demo, vi har haft med. Så vi kan godt lide idéer, som vi synes, en idé den er god, hvis den kan blive til noget, hvis den kan føres et sted hen. Og derfor så har vi sådan en god test, som jeg altid prøver at sælge til folk. Det er, hvor langt kan du komme med det på en time? Det er en god test, ikke? Og I har ikke fået hele sliden med, kan jeg se. Det var lidt ærgerligt. Her er en lampe, der er hæklet af elektrisk ledning. Det viser sig at være et sjovt materiale. Man kan ligesom forme det med hænderne, og så holder det formen. Også en demo, vi har haft med. Det er desværre ikke den ledning, der giver strøm til apparatet. Det var jeg lidt ked af. Ja, men sådan er det så meget. Så en god måde at få noget ud af den der time på, anden god demoregel, det er, at når man kun har den der time, så bliver man nødt til at fokusere, bruge så lidt som overhovedet muligt. Og det er også en god måde at få testet din idé på, kan den fokuseres, som for eksempel den her idé. Her er en seksbenet automatisk edderkop, robotedderkop. Den har stereosyn, og der er nogle briller, der hører til, man kan tage på, så man oplever det, edderkoppen oplever. Den har vi også haft med på demoregel. Det er ikke fordi, at man kun må bruge en time på en idé. Hvis den er god, så skal den jo blive ved med at have tid. Men vi synes bare, at den måde, man skal bruge sin tid på, det er efter Sinatra-princippet. Do, redo, redo. Eh? Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Det er sådan, man gør det godt. Her er et website, hvor man kan genopleve hele den første månerejse med Apollo 11. Det tager 8 dage. Det er al radiotransmission, der fandt sted under rejsen, oplevet i realtid. Har vi også haft med på demodag. Her er den kreative proces, og det der ligesom er testen, det der er, det handler om, det her med at realisere, det er idéer. Alle idéer er jo gode. De er alle sammen gode. Det er først, når man prøver på at lave dem, man finder ud af, at det hele er noget lort, og så, er det måske, så bliver det måske godt igen, hvis det var en god idé. Ikke? Det er det, det handler om. Her er et website, hvor kunstige intelligenser, de konkurrerer om, hvem af dem, der er bedst til at spille Ludo. For reals? Altså, det gør de. Det står derude nu. Den har vi også med på demodagen. Fordi hvis det hele ligesom bare er fedt, idéer, fortællinger, det hele er bare fedt, så er der jo ingenting, der er fedt. Så det, vi kan godt lide, når ting de også går i stykker, fordi så ved vi, så har du været nede i grøften og prøvet på at realisere din idé. Så jeg bliver altid glad, når der er noget, der går i stykker på demodagen. Altid. Her er en marmorkuglemaskine. Den er lige så stor som en væg, og man kan styre den med via Twitter. Den har vi også haft med på demodagen. I kan se, den er meget stor og går meget lidt i stykker. Og det øverste billede her, det er sådan en netværksdims, man sætter ind i sit system. Den koster en 250.000. Det nederste, det er en slikmaskine, som man styrer via Twitter. De var med på den samme demodag, og for mig er det det samme. Kreativiteten ved ikke, om den er på arbejde. Det er en meget, meget vigtig pointe. Her er kreativiteten, når den er på arbejde. Det er sådan et projektboard, blandet fysisk, digitalt, så de der papirsedler med numre på, når man flytter på dem, så bliver de der grafikker automatisk opdateret. Den har vi også haft med på demodag. Og det er hele pointen, det er, du kan have en lige så god idé, men du bliver nødt til at prøve på at realisere den, og du ved ikke, om du har realiseret den, før den er der, og du kan vise den til nogen. Og det er derfor, vi har lavet demodag. Det er for, at der er et sted, du kan gå hen og dokumentere, at det virker, du har lavet det. Her er Ian og Mathias ved at vise, at de har lavet alle de mobiltelefoner, der er i det rum der, om til et stort koordineret display. Og de står og kigger op på en projektor for at se, om det virker. Ikke? Det gjorde det. Så det var alt, hvad jeg havde at sige. Hvis I har lyst til at komme til Demodag, så find os ude på internettet demodag.org. Idéer er gift.
demoer, det er økologisk. Husk det. Find os på Twitter, eller find os ude på nettet. Og tak skal I have.